runde. Og tredje runde er i gang. Godt, Mikkel! Kom nu, drenge! Kan du komme ud? Kom selv med. Kom nu, Kasper. Støj på! Igen, Kasper! Kom, Mikkel! Og tredje runde er overstået. Nu er dommerne til at vurdere og finde ud af, om det er Kasper eller Mikkel, der har vundet. De to næste kæmper er Bo mod Tim, så Bo og Tim må gerne gøre sig klar. Og vinderen af tredje runde er Kasper Skovby fra Hansetropperne.